Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen The Getaway, fordi det kom tilbage. Og der får vi ret mange wins i. Vi nåede med at få en, jeg ved ikke, ja, vi fik en del. Og så tænkte vi, det blev simpelthen for nemt. Og så prøver vi at lave nogle challenges til sidst. Lige i et par enkelte games, som jeg også får lidt clips af. Hvor vi blandt andet prøvede, at vi skal bare rydde så mange som overhovedet muligt. Altså at vi skulle være alene tilbage til sidst, i stedet for bare at komme op i sådan en vogn der med det samme. Og så en no build challenge. Den var lidt mere tricky, men ja. Det kan godt være, at vi fik klaret det, det ved man aldrig, det må jeg jo se. Yes. Og så skal jeg selvfølgelig også lige sige, som jeg altid gør, brug koden KØNE her ind i itemshoppen. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. En anden ting, jeg også har stor pris på, det er, hvis I abonnerer på kanalen og liker videoen. Specielt abonnerer, fordi der er rigtig mange af jer, der ikke er abonnenter, kan jeg se. Tryk lige like. Ikke tryk like. Tryk abonner, hvis I synes godt om det, jeg laver. Yes, men lad os komme til videoen. Okay, han har meget liv. Han one pump med mig. Nice. Yes. Kæft, det er nemt. Tag keys, tag hans våben med. Han har 1 HP. Kom han med. Pick ikke med. Lad mig ind med. Jeg er inde på. Jeg har ham. Han har ikke meget HP. Kommer ind med. Jeg tager lige den her. Får jeg lige en lille shotgun hit. De lander nede på airdroppet. Nede på dem. Så hvad laver du, mate? Thank you for match. Der er to mænd, der står pickaxer. Hvorhenne? Jeg tror ikke, jeg har et våben. En med pickaxer. En baner, no. Der lander mange her. Ja, hvis jeg har en blå pump til dig. Læg op på taget. Jeg er død nu. Kom her. Nej, jeg blev kill steal. Gå og bimse. Den anden har en, der lever. Ikke nok. En på mig. Satan. Der er flere. Der er nogen i den her mark her. Oh fuck. De er inde i marken! Dans! Er mig. Er den nok? Jeg lander der, drop! Vil du have den? Nej. Nogen har et shotgun skud. Der lander, kommer flere her. Op på dig. Au, hvor er han? Jeg nu ikke har kommet der. Kæft, der er mange nu. Ja, oh my god, inde på mig. Ja, men altså, hvor er jeg sgu? Jamen, jeg har ham. Trappet. Jeg har så noget healing. Jeg har ikke nogen shotgun skud med. Jeg har 0 skud i min shotgun. Fuck. Ja, der kom lige en helt hold mere. Jeg må lige fange vingen. Men han er allerede dårlig, så er det fint. Ej, de har set os. Nej, nej. De har ramt os. Du skal bare derop, mens Matti fighter. Ja, bare fejse dem. Men hvor er de? Nå, vent, det var ikke dig. Det var ret super, det var dig. Åh, jeg fik shock, mand. Victory round! Lol. Godt distraheret, Matti. Perfekt. Han du. Et hang. Nå, men ned til dig. Han bed. I bygger, jeg holder dem med beskæftiget. Han er jo alene, okay. Det er ikke mig, der specielt den her. Så er det bare ikke mig, hej, farvel. Til, så dør jeg. Og så er det bare dig, du gør det. Åh. Oi, der er boys, men din anden er meget sind. Ja, den er blevet pigget. Jeg får C4 ud af første kiste. Værsgo. Og Kønne, værsgo. Hvad, værsgo, værsgo, hvad, nå, tak. En eller anden. Vi har en SMG ham der. Jeg kan pumpe op. Jeg tror, den her noget. How am I alive?
I don't know. Der er flere. Lad mig nu være. Leave Connor alone. Ja tak, det er rigtig dejligt. Efter mig med dynamit. De har sikkert shotguns også. Det er der en kiste, den her. Joink! Where did they go? Hey, sku, der er en fodboldspiller hende her. Hun har sikkert en shotgun, det har jeg ikke. Hun glæder jo. Nå ja, han har nok. Kæft, jeg har bare ingen skud tilbage, mand. Har du skud? Tak. Han slukker mig over for hjertet. Kom her! To er noget. Den ene har ikke noget HP. Kom ud af den dør her. Oh. Jamen, jeg har ingen shotgun. Han har HP og en shotgun. Kommer! Han har også liv. Jeg kommer! Så Saki skal bare i loot, og så det er det. Der er sgu da flere mennesker her. Hvorfor er der så mange? Comings. Altså. Der er en busk. Er det? Ja, okay. Lige foran. Ain't not. Busken er en banan med en heavy sniper. Oh fuck. De er farlige. Det ved vi alle. Foran hende. I nederne. Nice. Jeg er død. Det er så nemt at vinde. Altså, vi skal legit bare trykke på den der ting derinde. Jeg går ved med åben kiste, det er ingen grund til. Men... den står lige der. Du siger bare til sig. Yep, jeg prøver lige at undgå den i glider på et helt hold her. Jeg har været loot. Kæft, det er nemt. Hej. Og så blev vi skudt efter. Hej, buddy. Gucci. Au, nej, han kommer. Kommer. Oh my god, jeg kan ikke... Vil du komme herned? Jeg fandt, kommer nu. Jeg kommer. Nice. Jeg skal nok holde hans ven væk. What the fuck? What? Han airjetter mig sådan fire gange, men han bare hoppede op i luften over. Han er regalet den lige der tilbage igen, kører. God nok. Er det en chok, du vil gøre med dig hernede? Ish. Kan du rest mig her? Lægger en nok, der er betrædet. Gør lige nej. Ja. Er der næsten? Der er han nu. Det er en samme skin som dig, Saki. Han er sgu maniac, her mand. Han er low, han er hvid. Jeg er ikke så godt ud. Fuck. Han er da ikke low, hvad mener du? Jeg ramte ham der hvid. Nej, han er fuld skjold. Jeg har lige ramt ham 100 sjæl. Hvordan fanden, jeg ramte ham der hvid? Hvad fuck? Var det ikke den anden? Ja, der er styr på det. Jeg har en chok, du får også. Jo tak. Da fuck. Så snakker vi aldrig nogensinde om den moment igen. Jeg synes, det ser vidt ud. Nå. Selvfølgelig kan du det. Selvfølgelig kan du det. Hvad så dernede? Åh, det er så skøjet det her, what the fuck. Jeg har high ground. Han smadrede sig bare væk. Han... Nej, ud over kanten, mate! Øj. Jeg er ret sikker på, at han lige suicidede. Nej, han står ude på kanten eller andet. Nej, jeg gør, ja. Han har intet HP. Vent, der er en, der tror, jeg er der. Det skal han sgu ikke lov til. Det skal han kraftedeme ikke have lov til. Jeg finder lige vennen herovre. Ja, så vil du bare lige hurtigt over at vinde? Her. Fuck, endelig er landet på mig. Og så de her to, og så går jeg nok. Ja. Her, tag dem her. Tag der. Og her. Så er det bare afsted. Hvor er det, jeg skal hen? Jeg har markeret det. Bare den booster lige der. Endelig på mig. Og der er to hos mig. Okay, jeg skal ikke se. Oh shit, man kan ikke bygge det. Boom! Easy background.
Okay, han er en Mario. Det er skidt. Hold da, gæft en hamsterklunk. Lad lige være kaldt det, tak. Det er svært. Oh shit. Der er en, der er C4. Oh no. Og han er ikke bange for at bruge det. Oh no. Der er en, der er nok der på skibet. Oh fuck. Jeg kan prøve at lade mig der. Ja. Jeg kan se at hoppe ud over en kant. Jeg tror, jeg tænker, at jeg redeployer en eller anden grund. Selvfølgelig ikke. Det er rigtig uheldigt. Jeg bliver også blivet. Jeg bliver boogie bombet, mate. Nå, no, wow, dem der. Oh my god. Så er tøl. Absolut, det er mine klinger. En bag dig, der ikke er noget skjort. Oh shit. Hvorfor har alle en grenade launcher? Jeg ved ikke. Skyder du efter mig, det er ikke mig, der har lag med en, mate. Ballet med jer. Han er boogiebommet. Nå, okay, råd. Nå med. Bare rolig, jeg indhenter jer. Lød. Nå ja. Er du noget lander på mig nu? Fuck. Der er en anden, der snappede på mig. Det var bare. Skål. Det var op fra Jonas Kongen, måske. Nej, det var ikke ham. Så må du single ramped op. Okay. Hvor er den? Dagen, hvor du bliver skudt ned. Jeg kan ikke finde ud af, om der er mange at lære, om det bare holder på 4. Nå. Det er også. Midt i tillid, der sker ingenting. Endnu. Det er mere nok. Out on. Kom igen, min ven. Yep. Er det lame en, der er her? Ja, ja. Vind, han gemmer sig. Han gemmer sig inde i kornet, tror jeg. Det gør han også. Helt tilbage, han er min bold. Hvor er den anden? Hvor er den derovre? Der er mere, okay. Jeg blev snipet ud af! Shit! Da, par what? Stykker. Fucking gamer. Han snipede mig ud af luften. Åh, der er på. Shit! Du. Det tror jeg ikke, man kan. Du. Fuck! Nej, mit grappler virker heller ikke på den sidste. Der er simpelthen no way, du får lov til at bygge ud på den der. Hvordan? Hvordan vil jeg have en vej, mate? Men der er 20 mennesker der vil jeg have en vej, mate? Holy shit, det var sygt det der. Hvordan fanden får du lov til det der? Hans ven kommer kun til mig. Ah, vi havde en tempo. You better move. You better you dance. You better dance. Let's make a night. You won't remember. You won't remember. Let me be the one. You won't forget. Åh, kæmpe lag. Drop den der med lag med der. Jeg blev nødt til at suicide for at kunne stoppe ham. Jeg tror, han tog det squatter det her. Han bliver bare en C-man. Er det? Så går det med en RPG. Der er bomben derinde. Der skal du ikke dømme den. Jamen altså, det spiller spil. Ja.
Er du i gang med den? Mhm. Er det bare i YOLO efter noget? Eller det der? Hey! Hold kæft, det er nemt det her, hva'? Sådan! Easy win! Køb dig ind lidt ud. En er nok. Ja, altså, der vil jeg gerne reste mumi, men det er ikke i tid. Men vi skal faktisk videre. Ja. Så han vil faktisk ikke reste. Nå, jeg skal lige. Jeg er lige blevet skabt. Det er det også. Jeg rammer ikke nogen med sniper lige nu. Jeg pikker ikke så ham der. Og du har ikke. der er en af mig. Nå, jeg er nede, og jeg har gode ting, og jeg er blevet one-shotet. Hvor fanden er du henne? Nå, der er to på taget her. Lad os se mig her. Åh, nej. Nå? Jeg døde jo. Jeg døde en anden nu. Det er jo heldigt. Men du var ikke ham. Nej, men du fik shotgun-kill. Nå, ja, det er rigtigt. Han ramte 50 skjold. Okay, 50. Hvordan? Der er to hold at kæmpe. Me a first one here, men lad mig ind. Giv mig den lame af det her. Jeg er absolut ikke næst. Jeg blev spliffet der det hele, okay. Wait, hvad fanden du blev skudt? Ja, Bill, det er nogen der, alle det der, det blev skudt ned. Og så var det rigtig langt ned. Jeg har knocked ham lige der, den med lame ind der. Jeg prøver at komme over mod dem, eller hvad kan vi da? Jeg prøver at komme over mod dem. Kom her ud! Kom her! Se, så det lager jeg med! Hey! Go, go, go! Sådan! Må vi have stadig sin boost på? Jeg fik to kills, guys! Hold kæft, det er godt! Sådan, når du fik mere end mig. Jeg lavede ingenting i den gamle. Jo, jeg fik to også. Sådan! Eller en. Jeg døde i starten, yay! Sådan! Altså, jeg tænkte også, at no build challenge kunne være meget sjov. Det er det her? Ja. Og hvordan man får den sidste, hvordan man kommer op med lagmanen, det er sådan, det er en del af challenge, eller? Det må man da sige, hvordan fanden skal man gøre det? Det er muligt. Der må man må finde balloner eller eller andet. Skal man lige have en AR? Det kører en light. Kommer nogen. Ja. Han er nogen på. Flee for ham. Oh fuck, for jeg skulle. Oh shit, kør da. Han er knocked. Okay, vi skal gemme jer, drenge. Ja. Simpelthen. Hønne er fucked. kyllingmanden der. Ja. Han har set dig. Nej, det har... Ja... Jo. Og der er to. Ja. Det var nart at kæmpe. Ja, det er jo så. Han er også en herlig mand. Der er en næse også. Ej, du vinder den der. Det er lige folk, der fører sådan der, så. Den er vundet den der. Han bygger lidt opad. Altså, jeg kan hjælpe. Jeg har silent scar, så jeg kan godt hjælpe. Han har ramt skørt. 60. Han nok også. Det er den sidste lama. Ja, yeah, der er kun den ene. Jamen, der skyder til mig. Hallo. Mener. Så han nok er til det ikke vinder her. Yeah. Finished ham der nok. Han har sådan 1 HP nu. Jeg skader dig med 50, som nok også der. Han er en, der går, ja. Nej, jeg er finished der. Også en. Han er i panikkønne. Mhm. Fuck, er der mange. Mhm. Han er bare, hvor skyder de? What? Fucking silencer, som vi har spillet, altså. Oh shit. Ja. Fint, du tog mit træ. Det var smart. Han er død. Oh, sådan nu. Ja. Det her træ er ikke lige så godt at gemme sig i. Er du klar, Saki? Det bygger sig op. Nej, fuck, jeg blev spottet igen. Han vil spille for nogle andre. Jeg kigger. Det bygger for én rampe. Ja, det er en spændende strategi. Wow. Kæmpe finish. Fuck. Det røg kønnespilt. Jeg prøver at spleefe noget af det. Nej. Vi satser på C4'et. Jeg har ikke på bagsiden, jeg har på alle siderne, undtagen bagsiden. Jeg sidder mega exposed. Der er noget ved ham, der exporter mig. Han kigger rundt om damiske ned der. Han spleefer sin teammate. Hvad fanden er han gang i? Jeg kan spleefe dem okay, nu. Okay. Ja, nu. Fuck. Jeg headshotter ham. Oh, later!
Nå, skal vi lige sørge for, at de ikke vinder? Jeg slår dig bare lige med skillet. Du må ikke blive spliffet. Ja. LOL! Er det ligesom en double win her? Ej. Nej, jeg skal lige hen og tage den anden bus også. En ved hver bus. Nå, det kommer ikke til at ske. Så dør vi i solen. 3, 2... Nå. Pis. Oh shit, han flyver rent på mig. Fuck. Don't do it, mate. Jeg kom måske til at bygge guld, men jeg gik tilbage og smadrede det. Puh. Okay, jeg er lige. Det er jeg ikke, tror jeg. Fuck, kom til at bygge en op. Jeg er dårlig til det. Jeg lader mig dø. Og det er jo den bane. Der er en, der kommer og bygger sig op her, men lame. Lad os blive med. Og der. De burde dø. Ja. Jeg kan da kratte i med noodles. Jeg kan grabbe dig, jeg kan grabbe dig op på dem. Der er en lige over. De skød med en bus! Lige over. Altså, det er kæmpe bug ud på min skærm. Og slag. Jeg kan ikke lige være. Det er noget af det mest mærkelige, jeg nogensinde har set det der. Vi har igen. Det er den eneste ting, vi har. Så vi må nok komme der. Se hvad han har. Han døde i stormen. Men han døde i stormen. Men hvad har han? Og vind. Nej. Hvordan vil du gøre det? Skal du bare dø så? Sådan er det jo, når man ikke kan vinde. Man kan ikke grabbe sig til den der. Prøv at sejke også en imod, eller hvad? This is a sad story. Oh no. Når jeg spækker bimse, så kan jeg heller ikke se sig. Jeg kan se dit name tag. Kan jeg få det her? Det er en busk. Okay. Kan du lade være med det, det er busk? Ja, jeg kan jo sjovt nok ikke komme op til dig. Det er sådan en lille jokes. Jeg ved ikke, om jeg kan få det her op, kan det? Han sætter sig. Snyder, mand! De bygger rundt om airdroppet. Jeg kommer op til ham. Han står og vinker til mig. Jeg kan ikke få det her airdrop. Oh my god. Jo, ej, der kunne jeg måske. Hvad? Ellers godt vinket, mate. Det er noget syger. Der kan jeg nå den. Gi. Du skal være klar til at grabble dig i hovedet på ham der. Han skal power one pumpes. Men han skal blive helt op først, jo. Jeg skal lige ud af den one her bold. One pump ham. Fuck. For helvede kønne. Du choker. Kønne. Det var derfor, jeg skulle have den grabber. Og så siger jeg ikke mere. Fis er jeg ved her. Nogt. Han kom bag mig. Han er frisk, skjold. En mere ramt først, jo. En nok. Han vil flyve. Ui, en laser. Hold kæft, en laser. Jeg kommer. En laser, lige der i den. Ja, en der bygger op over dig. Ja, yeah, I know. Han har ikke noget skjold ham over. En mere ramt 100 her. Det er lige det. Så kan jeg så se 4 ind i det. Nå. Høj ved en. Fik om den anden. Gør det ved ham, gør det ved ham. Man skal helt op først, jo. Nå. Han bygger ikke langt nok ud, tror jeg ikke. Det er sko. Kan vi nå den herfra? Det kan vi ikke. Fuck. Vi har en lame oppe. Nå, wow. Nå, okay, han fik mig ind imens. Fuck. Kan få den her med op? They see me rolling. What the fuck? They hate it. I mean this, Saki. ja, der har du måske det forkerte skin på. Shhh. Der står en fugleskram på den. De nå, der er du bliver snipet lige om lidt, ikke? Okay. Der kommer der en op og gerne. Der er en lige nede under os, så. Har han en lane? Nope. Fuck, han kommer op. Ja, jamen, han kommer her med mig. Han har ikke endelig liv. Men han skaldede mig. Min svåber ind i dit hoved. Lille nys. Han hygger. Jeg prøver at gå ned og hente den, og så tager jeg balloner. Okay. Oh my god, jeg fløj ud til siden der. Jeg kan spise det, fuck. Ned under mig. Han er en spirit. Hvad fanden laver han? Han tog min bold!
Ja. Hold da kæft, den noble challenge. Jeg hang bare med dig. Du var min vægt. Nå, er du fat i ham i bolden eller hvad? Ja, jeg holder ham nede. Ah. TNT. For virkelig, du. Hvad gjorde jeg dig? Jeg står der og kigger sådan i, jeg hedder en kugle, og kigger stille på ham med min pickaxe. Så hopper han bare ud og begynder at skyde mig. Jeg havde en silence pistol. Men er flyttig. Ikke stole på folk, men... Ja. Yeah. Altså, jeg var først op ved den, de der drops, dem fik jeg ikke, for der var noget andet. Så landede jeg ned ved den der piratbase omkring tomat. Der var også nogen. Så var jeg nede på lavaen, der stod også en med en scope revolver. Men det er jo klart, hvor mange gange Mimse havde ud i de andre games, det er måske ikke... Man skal gå hen til... Jamen, det er det. Det er sgu da taktik, men så døde jeg. Du kan bare om. Guess who's back. Du kunne bare join den lame, og så tage ind til den anden. Krat, Ema gitter, join galama her. Nej, eller... så fint der. Så lad det gå. Så tager jeg da det win der. Jeg har reportet dig for harassment.